Hvad siger du til det? Jeg synes, det er forkasteligt, det her. Hvorfor det? Altså, jeg synes et eller andet sted, man skal ikke, altså, uanset hvad der, hvilken forretning man har, så skal man ikke gøre en bestemt nationalitet. Der står ikke nogen danske, må ikke komme ind. Der står ikke nogen arabiske, må ikke komme ind. Der står ikke noget kurder, må ikke komme. Altså, hvad er det for noget, det her? Hvorfor kun somalien? Altså, hvis der er nogen, der er utilfreds med somalien, så vil vi gerne få dialog med dem. Altså, jeg vil gerne hjælpe forretningen til, at de kan, hvad hedder det, kunne få en ordentlig dialog. Og ordentligt købet er vi naboer i ordentligt købet. Altså, det er ikke langt væk fra det led her, hvor familien bor. Men han siger jo, at det er fordi, det er somalier, der laver ballade, og det ødelægger hans forretning. Så han er nødt til at statuere et eksempel og sige, nu må I gå hjem og lære at opføre jer ordentligt, og så må I gerne komme igen. Altså, en ting det er, at der er nogen, der laver ballade. Den anden ting, som jeg holder fast med, det er, at man skal ikke nævne, fordi det er somalier. Men hvis det er somalier, der laver ballade? Man skal ikke generalisere en bestemt gruppe. Det må man ikke. Altså, det synes jeg, det er for langt ude nu. Men nu er du jo ligesom repræsentant for somalierne her i Aarhus, her i området. Hvad vil du gøre ved det her? Jamen, så jeg tror et eller andet sted, at vi må have dialog sammen. Altså, jeg tror, jeg vender tilbage til min bagland. For det et eller andet sted, det er forretning. Altså, vi kan også finde på at boykotte det og komme ind. Altså, det kan vi også finde på. Så, men vi må i hvert fald kigge på det hinanden, altså, i øjnene. Men hvordan opfatter du det? Er det diskrimination, racisme? Er det, hvad er det? Ja, jeg opfatter faktisk, at det er en diskrimination. Fordi det skal ikke bare være kun somalier.